Rødt hold, så vil vi gerne lige have jer stillet op til fotografering. Tak til rødt hold. Og skal vi så klappe en lille smule af guldvinderne, som er grønt hold. Der er småt ud. Jeg har da ikke været det helt inde. Nej, nu er jeg venner til. Jeg prøvede faktisk i morgen. Ja, det er rigtigt. Det er som jeg kom ned i byen til. Og så, ja, det bliver 23 grader. Og så fryser den. Nå, det er grønt hold. Ja, nu virker fadet ikke. Det er sådan, den er forladet over. Tak til grønt hold. Er der nogen af jeres holdkammerater, som ikke har været her i dag og ikke har fået sin medalje? Kan I så ikke være søde? Og det sidste, jeg vil sige nu, det var endnu en gang tak til alle sammen. Så, hvad er det? Se medaljen. Ej, hvor er den flot, mand. En sølvmedalje. Karoline, hun er en dårlig taber. Gider du lige. Hun er jo en vinder, jo. De vandt, fordi de vandt natteløb. Du fandt jo en sølvmedalje. Ja, jeg vandt. Det er flot. Karoline. Karoline. Må jeg se din medalje? Vil du vise medaljen til kameraet? Ej, hvor er den flot. Er det en guldmedalje? Det ved jeg ikke, om det er det. Og ved du hvad? Det er fordi, I blev nummer 1. I blev de bedste hold. Hvad? I blev det allerbedste hold. Derfor så har du fået guldmedalje. Hvor er du god. Yay. Giv mig bare. Jeg gider ikke tage et billede af den der super tunge der. Karoline. Vi kommer på en anden plads. Sådan er det. Og hvad med jer to? Man kan heller ikke bare gå
hver eneste år. Altså, du kan jo på samme hold selvfølgelig, så kommer du også anden plads på. Har det været en hyggelig børneuge? Ja. Og hvad er det så for nogle kager, jeg har fået fat i der? Du er færdig med din. Det var vist en jordbærkage, var det, ikke? Jo. Og hvad har du fundet, Alberta? 2. Jeg ved godt, hvad det er. Ja, det ser lækre ud. Så må vi håbe, vi kan ses igen til næste år så. Ja. Ellers kommer vi til at savne det. Ja. Og så rigtig hygget jeg har. Skal jeg hjælpe dig med noget, Jens? Det går da fint, kan du ikke tage dig? Jo, du klarer det. Vi skal ikke alligevel tage det. Med billederne.